der er dækket op til den helt store fodboldfest, når DR blænder op for storskærmsvisning af samtlige VM-kampe på Aarhus Havn. Og selvom fodboldkampen er i fokus, er der også mulighed for at deltage i en masse andre aktiviteter. Læs også, DR dækker VM 2018 direkte fra havnen i Aarhus. Det bliver blandt andet muligt at få et indblik i Peter Møller og alle VM-eksperternes arbejde, når de sender direkte fra DR's studie på pladsen side om side med Liga på P3 og DR Ultra, som også rykker studiet ned på havnen. Faste konkurrencer for de fremmødte ud over at nyde fodbolden, det danske sommervejr samt mad og drikke, kan du også deltage i en masse fede aktiviteter på pladsen. I løbet af VM kommer der løbende til at ske en masse sjove begivenheder. Du kan blandt andet få mulighed for at pynte VM-kager med deltagerne fra den store bagedyst eller hæppe på din VM-favorit i vores mini-VM-fodboldturnering. Læs også, kort her kan du se VM-kampene på storskærm. Derudover er der også en del aktiviteter, der kommer til at foregå fast i forbindelse med kampene. Betest din præcisionsevne på DRS VM-målvæg. Spil fodbold på DRS VM-fodboldbane. Quiz med Liga og vind en sej t-shirt. Udvalgte begivenheder i løbet af VM. Her er et udvalg af de særlige arrangementer, der finder sted på havnen i løbet af VM. Der sker dog meget mere, end det. Torsdag den 14.06. Besøg vores VM-malleværksted ved Ramachan-bossen. Fredag den 15.06. Lær seje tricks og spil fodbold i vores fodboldworkshop kl. 16. Lørdag D. 16.06. Bliv kampklar med ansigtsmaling ved Ramachan-bossen. Søndag den 17.06. Prøv kræfter med Ligas VM-bane. Klar, parat, rutin kl. 19. Mandag den 18.06. Hæb på din favorit i mini-VM-fodboldturneringen for børn kl. 16.00. Tirsdag den 19.06. Mød DR-vejret live på havnepladsen kl. 18.55. Onsdag den 20.06. Mød værterne fra sommer i Ramachan og få taget et billede kl. 16. Torsdag D. 21.06. Dansker bingo på P3 live på havnepladsen kl. 9. Fredag den 22.06. Kig indenfor til åbent hus i Liga-studiet kl. 15. Lørdag den 23.06. Pynt VM-kager med deltagerne fra den store bagedyst kl. 16.00. Søndag den 24.06. Kåring af den ultimative stadionplatte med pølseligaen kl. 16. Mandag den 25.06. Prøv kræfter med DRS-dribbebane. Tirsdag den 26.06. Deltag i P4S Livekor, syng med på den danske nationalmelodi kl. 15.50. Onsdag den 27.06. Varm op med sjove fodboldaktiviteter med GI Østjylland kl. 18. Torsdag den 28.06. Hæb på din favorit i mini-VM-fodboldturneringen for børn kl. 15. Fredag D. 29-06. Hviledag. Lørdag den 30.06. Mal flere fodboldspillere i vores VM-tegneværksted. Søndag den 01.07. Pynt VM-kager med deltagerne fra den store bagedyst kl. 15. Mandag den 02.07. Prøv kræfter med Ligas VM-bane. Klar, parat, rutin kl. 19.00. Tirsdag den 03.07. Prøv kræfter med DRS-dribbebane. Onsdag den 04.07. Hviledag. Torsdag den 05.07. Hviledag. Fredag den 06.07.
Lære seje tricks og spil fodbold i vores fodboldworkshop klokken 15.00 lørdag den 07.07. Kig indenfor til åbent hus i Ligastudiet klokken 15. Søndag den 08.07. Hviledag. Mandag den 09.07. Hviledag. Tirsdag den 10.07. Prøv kræfter med Ligas VM-bane. Klar. Parat. På 10. klokken. 19.00. Onsdag den 11.07. Mal flere fodboldspillere i vores VM-tegneværksted. Torsdag den 12.07. Hviledag. Fredag den 13.07. Hviledag. Lørdag den 14.07. Mal flere fodboldspillere i vores VM-tegneværksted. Søndag D. 15.07. VM-finale i klar, parat, rutin ved Ligastudiet kl. 16.00.